Tillykke med sejren. 5 mål er godt. En masse brændte chancer, ikke så godt. Lukker et mål ind på en dødbold, så det er klart godkendt. Gode præstationer rundt om. Jeg vil ikke sige så meget mere, udover at når vi er færdige, så går vi ud og lunter. Og så skal vi lige vurdere, om der skal være ekstra løb. Vi træner mandag, vi træner onsdag, vi spiller kamp torsdag. Så finder vi ud af, hvad vi gør. Johnny skal sige noget. Jeg skal sige tillykke til Peter. Jeg har 2 buketter til ham. Den ene har han fået, den får du så lige igen. Værsgo. Og så videre nok. Vi skal selvfølgelig også lige rejse og sige tillykke til Ellie med sin debut. Jeg håber, at du bare har et spørgsmål. Ja. Kan Ellie synge far på Svend? Hej, Jonas. Er vi der? 1, 4!